Olsenbanden nummer 3. Olsenbanden i Jylland. Vi er lige ved at være der. Det er lige før, at serien er opnået den, har opnået den status af satire frem for farce. Der er stadig farce elementer. Vi har Preben Kaas som herr Bittesen, som nærmest er en anden rangs stumfilms stjerne. Hans mimik er god. Og det er fint, at de har givet ham en rolle nu, hvor de ikke brugte Dynamit Harry. Og han passer bestemt til rollen. Men man kunne skrive ham ud, uden at det egentlig ville påvirke noget. Der er en enkelt situation eller to, der skulle omskrives lidt, men i det store hele er der ikke nogen impact. Derimod kunne man for eksempel under ingen omstændigheder skrive Mads Madsen ud. Spillet forrygende af Karl Stegger, som rent faktisk var jyde, som spiller lidt på det jyske. Og Willy Ratnow som en af de andre, et af de to medlemmer i den anden lille svindlergruppe. Han er ret god. Hans scene med Yvonne er ganske god. Med at hun først tror, han er Jehovas vidne, og så bliver hun alligevel lidt indsmigret af hans charme, som kører for fuldt tryk. Og så, nej, vi køber ikke ved dørene. Ratnow er godt castet til rollen. Det er rollen selv, hvor der er nogle problemer. Det er blandt andet, det hænger sammen med, at der ikke er nok trussel, en følelse af noget truende i filmen. Der er mindst et tidspunkt, hvor man skulle tro, at han bare kunne trække pistolen og angribe Olsenbanden, men det gør han ikke. Og det er jo selvfølgelig fordi, at det skete ikke rigtigt i danske film. Altså selvfølgelig ville det i hvert fald ikke lykkes for ham, for nej, altså vi var jo stille og rolige folk. Det er vi jo. Det var vi især dengang. Det betragtede vi i hvert fald os selv om. Så det er klart, at det ikke ville lykkes, men det at han ikke gør det, det strider blot mod logikken. Han prøver at mase dem. Vi har det glimrende ordspil. Så længe vi står sammen, så kan intet ramme os. Og så træder de tre bandemedlemmer frem, og så kommer bilknuseren. Den rammer lige bag ved dem. Og det er klart, at han valgte det først, for det ville have været mere rent. Et mere clean kill. Men hvorfor trækker han ikke derefter pistolen? Han har ikke set noget tegn på, at de skulle være bevæbnede, og han har ikke på noget andet tidspunkt nogle rigtige problemer med at angribe dem med skydevåben, hvad end det er Browning eller harpungevær. Og granaten er et glimrende eksempel på dette, fordi jeg har set den film mange gange. Jeg har set den fra lige op ad barn, og jeg er generelt god til at huske detaljer, men jeg kunne ikke huske, hvad granaten førte til. Den springer selvfølgelig hul i muren, som det ikke er lykkedes dem selv med både to omgange dynamit og et motordrevet bord. En scene, som jo i virkeligheden blot er en gentagelse af den sekvens i toeren på spanden, hvor de prøver at komme ind i cellokassen. Det er mindre tåbeligt her, fordi det er trods alt en betonvæg, de har problemer med, men det er igen, det er dybest set samme situation. Det er det, at granaten simpelthen ikke føles truende nok, sammenlignet med senere af filmene. Fra femmeren og frem efter, der går det bedre med, at vi føler, at de er truet af noget. Der er næsten ikke noget, der truer dem i den her, og slet ikke konsekvent. Børge bliver
kidnappet, og igen løses det lynhurtigt. Bevares. Det er en morsom scene. Hans den måde, Jes Holtsø som Børge forholder sig til det, er det ganske glimrende. Er jeg så rigtig kidnappet nu? Og hele den med, han vil gerne vide, hvad der vil blive for langt for ham. Og han pointerer, at de gamle har ikke en skid. Og Børge er bestemt en af de gode sider af denne. Hans observationer, hans meget objektive observationer. Han er nærmest Lisa Simpson, med mindre følelsesmæssige, mindre finfølenhed, mindre tristhed. Da de strander midt ude på landet, på landevejen, der læser han stille og roligt op af fakta for, hvad der sker med mennesker, når de ikke får mad og drikke. Hvor lang tid de kan holde. Og det er jo i virkeligheden det sidste, man vil høre i en sådan situation. Men der kommer det, og han har selvfølgelig lige et atlas bevares. Da han bliver spurgt, da Yvonne gerne vil vide, hvor langt har de egentlig kørt. Fordi vi har jo kørt i 100 år. Og så ser det slet ikke ud af så meget på atlasset i virkeligheden. Et andet problem med Ratnow og Virkner, som også er frygtelig charmerende i denne film. Det gik sjældent godt for Olsen-bandefilmene, når der var en anden bande. Det skulle helst være en forretningsmand, eller kun politiet. Lige så snart der kommer en anden bande, det ledte generelt ikke til noget rigtig godt. Det er en god kontrast i denne film, med at de har udstyret Ratnow og Virkner, men de har ikke tegninger over bunkeren. Og konklusionen, klimakset for deres storyline er ganske god, med at deres character arc, med at hun ender med at flytte hjem og trække sig tilbage, nu hvor han har guldet. Han konstaterer, at hun nok vil blive om et dyrt bekendtskab, selvom han lige har fået en række guldbarer, og hun kun foreslår at lige give retten over til togbilletten. Militæret er til stede, men gør ingen impact. De kunne være skrevet ud, uden at noget var mistet i virkeligheden. Det er bestemt en god scene med Virkner, der indsmiger sig hos Peter Jensen, som nu er kommandanten, snarere end den betjent, som irriterede Olsenbanden i de første to film. Han kører fuldstændig samme stil. Han er stadig paragrafrytter og meget, meget nervøs, meget nem at få bragt af. Han har et tyndt lag af, hvor det overfladisk ser ud, som om han har styr på tingene, og han er en god befalingsmand og det hele, men der skal meget lidt til. Og det er jo selvfølgelig, der er lidt, de tager spas på militæret, og det danske militær især, som jo trods alt ikke har så meget, især ikke i de sidste 100 års tid. Der har ikke været så mange store sejre og sådan. Nej, altså hans far, oberst, og ja, altså tog sig af ammunition og sådan noget. Det er jo også vigtigt. Hans,
det at han fortæller både Virkner og de to topløse piger, at området altså er farligt, og at Olsenmanden ikke finder ud af det. Det skal selvfølgelig kulminere i granaten, men det har ikke så stor en effekt i virkeligheden. Og grunden til, at han ikke ser Olsenbanden, det må selvfølgelig være, at han har travlt med de to topløse piger. Men det er igen ikke så stærk. Man kan undre sig over, hvorfor de ikke bliver set bare en af de gange, de går trods alt ind og ud af den her bunker, som et andet hovedhus. Men der er nogle udmærkede jokes om militæret. Men i det store hele er det ikke. Det kunne nemt være fjernet. Filmen har også nogle gange lidt for travlt, ligesom den første også havde. Der er ikke så meget fordybning i bestemte scener. Der er hurtige. De kommer hurtigt ud i en dårlig situation, hurtigt ud af den igen, uden ret meget konsekvens. Sidste ting, der skal siges om granaten, er selvfølgelig granatschokket. Selve det, at Kjeld lige pludselig fuldstændig vender 180 grader, og går fra den her sleske, nervøse, ja, jeg skal nok, til meget dominerende og bestemt herre. Det blev brugt bedre i en senere film, da han spiller betjent sammen med Benny, og igen panikken. Og det løser problemet i den film. Her, scenen er udmærket eksekveret. Det er, at musikken og kameraet, der følger bilen, der kører ved siden af dem, og ham, der står og gestikulerer som en gal. Udmærket eksekveret, men for fjollet. Og igen kommer logikken snigende og lidt irriterende og spørger, hvorfor pokker bliver han ikke ramt? Der er 2 meter mellem dem. Ratner burde være en god skytte. Han bliver bare ikke ramt på noget tidspunkt. Og igen, det mindsker truslen, fordi der er ikke noget. Det er ikke sådan, at de to andre konstant deflekterer kuglerne med et eller andet. En mere effektiv scene er for eksempel den med harpunen, hvor han rammer ikke helt Benny, og Kjeld springer ind som en anden Secret Service agent foran Egon. Det er ganske spændende. Det er en fjollet slutning, men den fungerer. Det er, at Benny kommer som en anden amatørbokser, og det er tydeligt, at han overhovedet ikke har forstand på, hvad han gør. Det er adrenalinet. Han blev pokkers bange, da den harpun ramte lige ved siden af ham. Grønvand spiller det jo fantastisk her. Med, man kan virkelig mærke på ham. Det er ren refleks. Han vil bare, hov, hvad laver du? Den var for stram, den der. Det kan man bare ikke. Det kan man ikke være bekendt. Og han skubber til, men han står samtidig på svømmefødderne. Ratner, som en anden elastik, springer op. Skubber Benny tilbage. Og så falder Ratner så ned i vandet igen. Men lad os komme til nogle af de gode ting, for der er bestemt gode ting. Yvonne er billedet på den uvidende og isolerede dansker. Hvad er nu det for Jylland? Ej, så til udlandet. Og kan man virkelig ikke købe på færgen? Altså selv, ej, det kan ikke passe for selv. Selv hvis man skal til Landskrona, så kan man købe noget på færgen. Hun er meget negativt indstillet over for hele det her med at ej, komme væk, og ej, det er da helt fremmed, og det er slet ikke til at genkende, og så alligevel falder hun lidt for det, da herr Bittesen
har hjulpet dem, og de lige pludselig er på skrotpladsen, og nu virker det som om, det godt kan gå alligevel. Så er der alligevel lidt, altså, der er vi inde på Maslows behovspyramide med nu. Nu føler hun sig tryg, og så kan hun godt lide, nej, det er sådan ren sightseeing. På trods af, at det kun er en skrotplads. En lostplads. Lossepladsen er jo også hele Mads Femøer. De er nødt til at sælge bilen til ham, og de tænker, han skal nok give os en del. Og Egon står pludselig med hånden udstrakt, og nej, der var så ikke flere penge, og okay. Ja, det var vel så okay. Og i baggrunden ser man, at den bliver mast. Og så er handlen altså afsluttet. No take backs. Der er ikke mere at komme efter. Og så skal de jo lige have et sted at bo. 2-3 dage, det behøver ikke være flot. Og så betaler de, og det var lige pludselig det. Så har de ikke flere penge af hvad de fik for at sælge bilen. Og her skal vi frem til en af de ting, der virkelig får filmen til at fungere, og en af de ting, der gør, at den holder her knap 40 år efter. Den gamle rivalisering mellem jyderne og københavnerne. For det er jo det med, at københavnerne, de er jo kløgtige. Det er altså sådan nogle jyderbonde røv. Altså, hvad kan de? Men så når med jyderne, de har den gamle klogskab. Og der er alligevel gang på gang bliver de her stakkels forstadsfolk fra Valby narret af jyderne. De kender den helt tilfældige jyde, som uden tvivl har været nærmest, han er næsten statist. De har fundet en jyde og sat ham til lige at køre den her rutine igennem. Han kender deres fidus. Det skal være super. Ja. Og han begynder at gå om på den anden side til, hvor Benny står og prøver 20 tanke. Når du er færdig, så kan du fylde den her op. Og der får vi også et eksempel på den glimrende filmsproglige del. Balling var rigtig dygtig på det punkt. Klip til, at bilen kører væk i baggrunden, mens i forgrunden, der ruller ham tankmanden lige reservehjulet hen mod tanken. Det var altså, de kom til at betale. Og det ruinerede dem, så de må sælge det reservehjul. Og så brokker de sig over. Han gav os i hvert fald 20 for lidt. Mindst 20 kroner for lidt. Rivaliseringen har varet længe, og er der stadig i dag. Og filmen pointerer, hvor fjollet den i virkeligheden er. For pokker da. Vi har jo begge. Altså, så dumme er de jo heller ikke. For de kan alligevel noget, de jyder. De jyllændere, som Egon får dem strandet hos. Yvonne får et glimrende et af sine. Hun giver en skideball, og gør det jo glimrende lige fra starten. Hun er den skarpe, skrabe kvinde, som ikke lader noget som helst. Det kan godt være, at hun ikke helt har ret, men hun mener i hvert fald bestemt, selv hun har det. Jo, Egon har godt af at høre sandheden. Det er jo hans skyld. Hvor er de millioner, du lovede os? Ikke sandt? De historiske elementer giver også en legitim kvalitet, autentisk kvalitet til filmen, som virkelig hjælper. Ja, tyskerne havde de her bunker i Nordjylland og ned af Vestjylland. De frygtede, at briterne måske ville gå i land på Vestjylland. Og det, så fik de altså bygget de her bunker, og de ligger der stadig. Selvom
Benny indvender, at de kan vel for pokker ikke blive liggende altid. Og ja, tyskerne lavede falske penge. Nu har det muligvis været Deutschmark, som de fandt i filmen. Og det er muligt, at de var mere til at lave falske britiske pund i et forsøg på at ødelægge den britiske økonomi ved at smide en masse penge ind i den, som ikke var noget værd. Og det kunne have fungeret, det blev ikke rigtigt til noget. Og Børges, han vil gerne lige have, må han ikke også lige få en af de sædler? Og Yvonne er sådan lidt men Benny, han flotter sig som sædvanlig, og du får lige, har en hel, værsgo at tage en, som var det kortspil, han var ved, at et kort trick, han ville vise eller noget. Han trækker en, og lægger den godt nok lidt hurtigt fra sig, det kan man stille spørgsmål ved, men så spilder han, det gør børn jo. Han kommer til at vælte sin appelsinsodavand, appelsinmanden, gammel klassisk, over sedlen, og nej, altså Børge, selvom vi er millionærer, kan du godt passe lidt på. Og husmoren kommer op i hende, hun tager sedlen til sig, bruger en serviet til at begynde at skrubbe den ren. For det kan man da virkelig ikke. Hun er ikke engang hjemme. Hun er end ikke hos en gæst, en bekendt. Hun er i et konditori, og de skal vel nok tage sig af det. Men nej, husmoren kommer op i hende, og sedlen skal da tørres af, for nej, Børge dog. Og den er falsk. Og hans konstatering er fantastisk afvæbnende. Jeg tænkte nok, de er falske. Hans stemmeføring perfekt uengageret. Jes Holtsø er muligvis ikke den bedste skuespiller i denne serie, men han er bestemt et aktiv for den. Og det vidste de. Fordi senere lød de ham være mere engageret, som da han falder for Fie. For eksempel i Olsenbanden ser rødt, klodsede lille Fie. Som ikke kan gøre for det. Hans uengagerede konstatering, de er falske, nærbilleder af ansigterne, sandheden går op for dem, så er vi altså ikke millionærer. Og pludselig hører vi sirenen, og med et går det op for publikum. Hvorfor Egon var så længe om det? Det var ikke fordi, at det var alt for mange. Det var ikke fordi, det var så mange penge, og det ville vel tage tid. Det er en god lille detalje, at han går ind i en sparekasse i Thy for at veksle, som jo bestemt ikke har forskellige millioner, som de lige kan få vekslet til. Pludselig går det op for os, hvorfor han var så længe om det. Han er blevet holdt hen, og så har politiet kommet, og det ender med, at de er på vej hjem. Yvonne er glad, for nu skal de hjem igen, og det er jo øst-vest hjemme bedst. Og de andre er lidt, ser lidt slukørende ud. Egon bag i politibilen, han får eskorte hele vejen tilbage til Valby, formentlig. Og de tager toget tilbage til Valby. Der er meget lidt, der er ud af det blå. Handlingerne og replikkerne passer på de typer, de stereotyper, som vi har, som vi har at arbejde med her. Og der er ikke, man kan ærge sig lidt over, at de bruger, at der går en halv film, før at deres modstandere bliver introduceret. Det er først 40 minutter inde i en 96 minutter lang film, næsten halvvejs igennem. Og det er jo også, tempoet er uheldigt. Det er ikke helt optimalt, ligesom det blev de senere.
det er vel mere eller mindre, hvad der er at sige om dem. Et andet aspekt, hvor det er en typisk gammel dansk film, gammel klassisk dansk film fra lige den tid. Og de par årtier der omkring, de synger i starten, da de, for det gjorde man jo, når man skulle ud på en lang biltur, ja, så sang man da. Og alle synger med, selv Børge, som jo ellers ofte er så uinteresseret. Det, bortset fra, når han altså bliver kidnappet, så bliver det lidt spændende. Der sker lige nu, lige pludselig noget på den her lille forstadsdreng, som jo aldrig oplever noget, med mindre det er kup-relateret. Han bliver sådan småinteresseret i bilen, og ret nok håber på, så kan jeg sikkert lokke ham med, bare sådan lige, ikke også? For han er garanteret ud og køre. Det er jo en spændende bil, den har han måske ikke set før. Nej, jeg vil da hellere i en Mercedes. Den var for stram, så frem med pistolen, og er det en rigtig Browning? Er det en Browning? Ja, og den er rigtig, og den er lat. Det er blot, det er spændende. Ja, nu kommer jeg. Nu skal jeg nok gå ind i bilen. Der er perler i filmen, men vi er stadigvæk ikke helt ved det optimale. Men det kommer. Det kommer i femmeren, når Olsenmanden går amok. Men først så må vi takle Olsenbandens store kup, og det bliver næste gang.